Hej, mit navn er Camilla Gårdsted, og jeg er ansat ved Superusers i Danmark. Det er et privatejet kursuscenter, og jeg underviser i programmering, SQL og Power BI. Og i den her video, der vil jeg fortælle om Power BI. Hvad er Power BI? Hvad kan man bruge Power BI til? Og hvem drager stor nytte af Power BI? Power BI er en portefølje af tjenester og værktøjer til rapporter, som anvendes til forretningsanalyse. Det vil sige, at det handler om at analysere data, og vi er jo omgivet af data. Vi har data alle vegne, indsamler store mængder af data i virksomheden, og for at man ligesom kan få et indsigt i det her data, så har vi brug for et værktøj til at arbejde med data. Power BI det er udgivet af Microsoft, og det udspringer faktisk af komponenter fra Excel, som alle sammen hed noget med Power. Der er kommet op igennem 2010'erne, det er Power Pivot, Power Query og Power View. Derfor så er det selvfølgelig en fordel, hvis man kender Excel, men det er ikke noget krav for at arbejde med Power BI. Når man skal i gang, så starter man i Power BI Desktop med at samle data fra de kilder, hvor man har sit data. Det kan være databaser, det kan være Excel-ark, tekstfiler, det kan være via nettet, det kan være web services. Og så kan man samle data sammen, og så visualisere det med grafer, søjlediagrammer, lavkagediagrammer i Power BI. Det, som er rigtig, rigtig stærkt, det er, at rapporterne også er interaktive, og det betyder, at man kan klikke på dem. Så hvis jeg laver en oversigt, det kunne være over coronasituationen, så kunne man se den globalt, så man ligesom ser den på alle lande, men man kunne også gå ind og så sige, nu vil jeg kun se på Danmark, eller fokusere på Italien, eller fokusere på en bestemt tidsperiode. Og sige, nu vil jeg se udviklingen, hvordan har den været fra juli frem til august. Når man er færdig med at designe rapporten, så kan man udgive den. Det kan være en rapport, der skal publiceres offentligt. Så kan man lægge den ud i skyen, og så simpelthen gøre den tilgængelig via en browser. Det kan også være fortrolige data, der kun skal deles inden for virksomheden. Det kan være til ledelsen eller til en bestemt afdeling. Det kan være en rapport til marketing. Så kan man vælge, at det er dem, der ligesom har adgang til rapporten. Man kan også samle data fra flere forskellige rapporter på et dashboard, og så kan man ligesom have sådan en oversigt med de nøgletal og figurer, der er rigtig vigtige i den daglige drift måske. Og den sidste mulighed det er faktisk, at man også kan udgive rapporterne som apps, hvor man samler data, det vil sige, så kan man have det tilgængeligt på mobiltelefoner og tablets. Jeg plejer faktisk at sige til mine kursister, at Power BI det er livsfarligt, for det er simpelthen så nemt at lave en rapport. Det er ganske få klik, man udpeger sin datakilde, og så kan man bare begynde at trække elementer ind på lærredet, og så har man en rapport. Det, der er så vigtigt, det er, at datagrundlaget det skal være på plads, og det, man visualiserer, selvfølgelig også skal være korrekt. Og hvis det ikke er det, så kan man ikke rigtig bruge rapporten til noget som helst. Så det er virkelig vigtigt at have styr på datagrundlaget. Vi ser jo faktisk også lige nu dagligt, der får vi nye grafer med tallene for corona i medierne, og det er jo baseret på det data, man indsamler der bliver truffet beslutninger, for eksempel om nedlukning af skoler eller virksomheder. Og i Danmark har vi lige haft, at de har besluttet, at vi skal bruge mundbind i bestemte områder, simpelthen for at beskytte og undgå, at den her smittefaktor den stiger. Hvem har nytte af Power BI? Jamen det har alle, der har adgang til noget data og gerne vil blive klogere på data. Det hedder Power BI, så det er selvfølgelig især BI-folkene, Business Intelligence-folkene, der sidder med rigtig store mængder af data, der kan bruge det til at visualisere og analysere data. Og det kan jo både være, hvor man kigger tilbage i tid, kigger på sine historiske data og kan blive klogere på, hvad der er sket. Men det handler også om at kigge fremad, forudsige, hvordan bliver salget for det næste år, hvad for nogle produkter eller hvad for nogle regioner og områder skal man ind og fokusere på. Så alle, der har adgang til data, kan drage stor nytte af Power BI, fordi man har mulighed for både at se sine data som grafer, men også som tal. Man kan yes. Og ved Superusers har vi et grundlæggende introduktionskursus, som er et 2-dages Power BI-kursus. Det kræver ikke nogen forkundskaber. Og så har vi et videregående, der er sådan et 3-dages fra Microsoft. Yes. Her foran mig, der har jeg på skærmen en Power BI-rapport. Den omhandler covid-19-situationen, og den er fra foråret af. Jeg kan se her, at den kun kører indtil maj. Den indsamler data globalt, så I kan se, at der er en hel række af lande nedad her.
Og ideen i den, det er, at vi hernede har en matrix, der ligesom viser nogle af de nøgletal, der findes i datagrundlaget. Der er landene, og hvor mange dødsfald der har været, hvor mange nye tilfælde, der er blevet rapporteret, fordelingen ud fra, hvor stort landet er, altså i kvadratkilometer, og længst til højre, hvad dødsraten er, altså hvor stor procentandel det egentlig er, som dør af dem, der har bekræftet, at de har fået corona. Det, som er så elegant ved Power BI, det er, at jeg jo hernede har en visualisering, hvor jeg ligesom viser mit data som tal, og så har jeg rundt på siden en række grafer. Og hvis jeg går ned her og så siger, at nu er jeg interesseret i kun at fokusere på Italien, så kan jeg simpelthen gå ind og klikke på Italien her, og så tilpasser graferne sig rundt på siden til, at nu er det kun Italien, vi viser. Og heroppe har jeg en slider, det vil sige, at jeg kan begynde at trække i den, og så sige, at nu er jeg kun interesseret i at se udviklingen sådan i starten af perioden. Men så har jeg et filter på nu, så jeg kun ser det fra januar og så til slutningen af marts her. Og heroppe, der har de puttet et søgefelt ind, det vil sige, at hvis jeg hellere vil se et andet land, så kan jeg gerne sige, at det er Danmark, jeg er interesseret i, for at søge på det. Og så får den fundet Danmark hernede i listen. Og der skal vi så nok skrue lidt mere på den her, fordi i Danmark, der var det først midten af marts, det er sådan for alvor skete noget i coronasituationen. Sådan der.